Det er blevet tørvejr, og solen skinner, og vi er kommet ud i en gammel frøgræsmark, hvor vi har sluppet den her T7-300 afsted, og vi har monteret en 5-foder New Holland plov. Trods våde områder og blamage på marken, så synes jeg, at I skal bemærke, hvor godt det her sæt det kører. Nu skal jeg bemærke i de store muldblader, hvor fint de får vendt græstørven rundt, og hvor pænt og ensartet pløjebillede vi har, trods at det er en helt ny plov, der bliver sat i gang.